Hvorfor peger du på mig og siger, at du er klar til at tale, Lisbeth? Det er fordi Lisbeth skal spørge dig om noget. Nå, okay. Henrik, hvad er det lige, vi laver? Var vi ikke færdige med at gå dør til dør, eller? Jo, det var vi jo godt nok. Men nu har vi lige været op på Statoil for at købe en fin lille... gave? Ja, en fin lille gave til kandidaten, som står dernede. I form af en... hvad hedder sådan en dunk? En benzindunk. Henrik, hvornår er det nu, vi sidder og snakker med Rasmus om, at han skulle tanke sin bil? Jamen, det ved jeg da ikke. Altså, der har ikke været noget benzin på i lang tid, så vidt jeg ved. Rasmus, sig hvad du skal. Flot, Rasmus. Lisbeth, er du flov over Rasmus? Jeg har vendet mig til det. Smedegårdsvej. Fakta. Hej Rasmus, hvorfor kører du ikke? Hej Rasmus, hvor enkelt hvad du holder her? Du tager på benzin. Og jeg har opsat min Facebook. Synes godt om. Det er flot, Rasmus. Har I noget benzin til mig? Ja, det har vi. Det er jeg glad for. Det er den her. En fin, ny, grøn dunk. Værsgo. Og den var dyrere end benzinen. Ja. Værsgo. Tak for det. Vi ses på K24. Nå, nu kører vi, tror jeg. Ja, så kan vi også køre ud der. Hej, Rasmus. Det er ikke skidt nu. Jeg ved ikke, om vi kører. Jo, det er sjovt, Rasmus.